Er du klar til den mest utrolige, spændende, actionpakkede video? Lige her. En utrolig fortælling om hvor bedre jeg er end min lillebror til Counter-Strike Source. Ved du hvad? Det er ikke Counter-Strike Source. Global Offensive. Det er rigtigt. Sådan. Oh fuck. Rigt. Jeg ved ikke hvad det er. Hey. Du snyder! Ja, nu snyder du jo bare. Wow, Benjamin. Hvad? Ja, det der, det var nederen. Hvorfor er det nederen? Og Benjamin, du skal huske at købe det fuse kit. Jeg skal huske at købe det fuse kit. Jamen, ellers vinder jeg jo hele tiden. Men ellers vinder du jo hele tiden. Nej, det gør jeg alligevel. Det er snød! Altså, det der bedste er at købe det fuse kit i starten. Det stiller den, jeg er ligeglad. Jeg prøver bare at hjælpe dig. Jamen, det skal du ikke. Og husk nu, hvis der er rødt på kortet, så betyder det, at jeg er der. Nå, du havde købt det fuse kit. Ja. Go. Go. God damn it. For helvede. Læg! Men jeg har virkelig meget lag. Det har jeg også. Det er din skyld. Det var tæt på. Det var tæt på, jeg ramte dig. Det ramte lige ved siden af. Vent, hvad? Vent, Jeg ramte dig. Super no! Nå. Du snyder. Nej. Jo. Du skadede mig 109 på et skud. Du snyder. Jeg kunne ikke se dig. Nej, men jeg kunne se dig. Hvad har du lavet her? Der er sådan en rød streg. Hvorhen? Der her. Jeg kan ikke hvorhen? Hey, stop! Du skyder mig. Nej, men hvorhen? Prøv lige at stille dig, hvor det er. Her. For helvede! You've got a friend in me. You've got a